Opgave 1. En redegørelse for det geologiske kredsløb, herunder bjergartsdannelse. Det geologiske kredsløb består af dels ydre og indre processer, samt processer, hvor der enten sker en nedbrydning af materiale, eller hvor nyt materiale dannes. Opgave 2. Hvilke processer består det geologiske kredsløb af? Det består af transport, aflejring, diagenese, omkrystallation, opsmeltning, hævning/udbrud og nedbrydning. Opgave 3. Hvordan dannes henholdsvis de magmatiske, de sedimentære og de metamorfe bjergarter? De magmatiske bjergarter dannes, når smeltet stenmasse størkner, og de sedimentære bjergarter dannes ved aflejring, som kan dannes af det materiale, der opstår, når de faste bjergarter nedbrydes af vand, vind og vejr. Og de metamorfe bjergarter er omdannede bjergarter. Sedimentære og magmatiske bjergarter kan omdannes til metamorfe bjergarter, hvis de udsættes for høje tryk og temperaturer. Opgave 4. Hvordan hænger det geologiske kredsløb sammen med den pladetektoniske model? Når pladegrænserne bevæger sig, kommer der til at ske en ændring i det geologiske kredsløb, som f.eks. den destruktive pladegrænse, når to kontinentskorper støder sammen, og der så dannes en bjergkæde.